Jeg skal lige her på så være le lui. La lumière. Par la femme. La lumière, Jacques. Attendez-vous, frère Jacques, qu'est-ce qu'on fait? Très bien, tout le vous, bonjour, au revoir, et qu'est-ce qu'on fait? Nå, jeg skal jo lige se. Olympique de Marseille, vous êtes en équipe de football. Très joli. Très bien. Jakob, du ligner virkelig en fra Marseille, og det er ikke på den gode måde. Altså. Det er på den fede måde. Ja, det er det ikke. Totalt. Du skal bare lige have et lille opereret ar hen over hovedet. Du kan også købe sådan nogle Marseille, hvad hedder sådan? Sådan. Nej, de der frække badetøfler. Ja. Sådan nogle kunne du have på, og så er det været helt hjemme. Bonjour, bonjour, qu'est-ce qu'on fait? Bébé.